Det var min storebrors gamle. Det må jeg have med gamle. Fuck, de smager den. Prøv at se, jeg får selv. Hvor satan, hvor det hed. Jo, jeg tror, jeg vil skifte. Vi har noget koldsko. Der er kammer, Junker. Jeg spørger os lige, det kan ikke passe med, hvor man ikke. Et koldsko har jo aldrig skadet det. Ja, nu vil jeg lige olle i en gap på halvanden meter, så... Og lande i græsset, og lande i græsset. Lande i græsset, så wish me luck. Jeg kunne godt se, at du twistede din fod, Gulle. Fuck, det så vildt ud, Gulle. Du landte den, mand. Min fod. Jeg gjorde det. Ja, yeah. Gustav. Du gjorde det. Skrig, Gustav. In a galaxy far, far away from ours. Hvis der er en skate af fysik. Vi skal ud i skate her i aften, og det er bare aftenhygge. Åh, min kalle! Så, nu har vi stået op på Krille. Vi skal ud og skate nu. Så skal vi lige ud og skate, så ser vi ellers farvel. Farvel.